At vi ligger lige her midt i hjertet af København og i hjertet af Copenhagen Science City, betyder, at vi er der, hvor det sker. Jeg kan se rigtig mange synergier i forhold til at være en del af Copenhagen Science City. Københavns Universitet, som ligger lige rundt om hjørnet, som bedriver jo rigtig meget forskning. Den forskning vil vi jo også gerne være en del af, og er allerede en del af det. Det gælder også i forhold til Rigshospitalet, som jo er praksis, men hvor vores studerende jo kommer ud med det nysgerrige blik, med den undren, og kan være med til at se nogle muligheder for udvikling. Noget af det, jeg forventer mig, det er jo selvfølgelig, at det skaber rigtig meget synlighed for Metropol.